Europaparlamentet. Parlamentet består af politikere fra alle medlemslandene, og der er i øjeblikket 766 medlemmer i Europaparlamentet. Antallet af repræsentanter fra hvert medlemsland afhænger af landets størrelse. Danmark har for eksempel 13 repræsentanter, og vi er som bekendt ikke noget specielt stort land. Medlemmer af Europaparlamentet må ikke samtidig være medlemmer af et nationalt parlament, som f.eks. Folketinget. Parlamenterne i det enkelte land har som regel andre navne end bare parlamentet. Europaparlamentet er ikke bygget op efter nationalitet, men derimod efter politisk tilhørsforhold. Hele pointen med EU er nemlig ikke at skabe de bedste rammer for det enkelte land, men derimod at hjælpe andre lande at skabe de bedste fælles rammer. Parlamentet er den lovgivende forsamling. I nogle lande er parlamentet opdelt i to forsamlinger, typisk kaldet overhus og underhus, eller førstekammer og andetkammer, som begge skal stemme for et lovforslag, før det kan blive til noget. Dette system kaldes for tokammersystemet. I Danmark blev tokammersystemet afskaffet med grundloven i 1953. Europaparlamentet er medlovgiver sammen med rådet, når man benytter sig af den almindelige lovgivningsprocedure til EU-lovgivning. Den almindelige lovgivningsprocedure indebærer, at rådet og Europaparlamentet skal være enige om et lovforslag, før en retsakt kan blive vedtaget. Det er Europaparlamentets opgave at udøve demokratisk kontrol med EU's institutioner, som hovedsageligt Kommissionen.